Det er jeg meget glad for. Altså, jeg er især glad for, at det er ved Guldfisten Glimmer, som den bog, der bliver nævnt, fordi jeg synes for mig, at det altså en af de svære bøger at skrive, eller en af de bøger, der ligesom skal fødes, som den bog, den er i et stykke, hvor der er andre bøger, man sådan kan bakse på plads eller sådan noget, ikke? Så er jeg meget glad for, det den. Og jeg er også meget glad for, at den bliver givet af jer, som er derude i den brølende virkelighed, og som heldigvis læser og underviser og anbefaler mine bøger. Jamen, jeg tror, jeg har fået inspirationen fra eventyr generelt, ikke? Altså H.C. Andersen, altså det her med at bruge et greb, hvor du med et pænt ord at antropomorfisere, ikke? Altså tage noget ikke menneskeligt og gøre det menneskeligt, og i det her tilfælde en guldfisk, for i virkeligheden at fortælle en historie om pubertet, om at blive voksen, altså at gå fra en lille bitte fisk i en bogle til at blive en 2,5 meter høj guldfisk, som ønsker at få hævn, og jo i virkeligheden er Guillermo jo ikke drevet af hævntørst, men af kærlighedslængsel, altså et ønske om at vende tilbage til borgen, hvilket jo ikke kan lade sig gøre, det er jo det, vi alle sammen skal igennem, og det er det smertelige, vi alle sammen har oplevet, når vi har været i puberteten og ungdommen, at det er at forlade den der trygge borgle og rejse ud i noget andet, ikke? Så det er jo i virkeligheden et forsøg på at fortælle den historie, og så samtidig jo også lidt ligesom H.C. Andersen, at fortælle outsiderens historie i det her tilfælde, en form af en meget aparte guldfisk. Altså, jeg håber jo basalt, at det er en god historie, altså de får en oplevelse, men så håber jeg jo også i virkeligheden, at det bliver et spejl, at de godt kan se, at det, som Glimmer tumler med, er de samme problemer, som de selv tumler med, og det øjeblik, hvor man forstår, at verden ikke er så simpel, som man troede, den var, det er jo i virkeligheden det første øjeblik, hvor man selv bliver svigtet, eller man selv svigter en anden. Og lige pludselig så finder man ud af, at der er det der modspil, og det tror jeg, vi alle sammen kender, og det tror jeg også børnene kender, og så er det jo ligesom, hvordan kommer man overens med det, og hvordan finder man alligevel sin plads i verden. Og på den måde har romanen jo også en hjem-ude-hjem-struktur, som er meget sådan klassisk for eventyr, altså at vende tilbage som en anden, men alligevel at finde sin plads. Jeg skriver hverken for at underholde, og jeg skriver heller ikke for at vinde priser. Altså, jeg skriver, fordi der er nogle ting, jeg må undersøge. Ikke? Så på den måde er jeg altså, en eksistentielt dreven forfatter. Altså, det, der driver mig, det er at forsøge at forstå verden. Forsøge at forstå det her med, hvordan man lever med sin frihed, samtidig med, at man indgår et fællesskab. Hvordan man finder sin plads i verden, hvordan det er at være uden for den her verden, hvordan det er at forlige sig med det faktum, at vi alle sammen skal dø, uden at vide, hvornår, hvorhen og hvordan. Altså alle de der ting, det er jo dem, jeg tumler med i mine bøger, det er virkeligheden det, som driver mig. Og så, hvad der sker bagefter, er jeg ikke herover, men jeg kan kun sige, at jeg er da kiste glad for eksempel at have fået den her pris, og i virkeligheden tager jeg den slags som et skulderklap, og aldrig nogen som et pres, men i virkeligheden jo en opmuntring, men jo også en opfordring, som jeg kun kan tage til mig ved i virkeligheden at gøre mig endnu mere umage næste gang, jeg skal skrive en bog.